Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumpas, min kanal. Velkommen til. Ja. Yeah. Jeg er meget, meget irriterende i dag. Jeg har valgt at lave masser af små videoer. Og jeg kan ikke huske, hvad der er i den her pakke. Kan jeg det? Jo, det kan jeg faktisk godt nu, når jeg tænker om. Så kan jeg faktisk godt. Fordi jeg snakker jo med Svante på et tidspunkt. Jeg snakker med Svante på et tidspunkt, og Svante han sidder og spiller det her PS2. Og på sin livestream. Og for at det her PS2 skulle kunne lade sig gøre, så skulle man have fat i en dims. Og så en dims. Det skulle gerne være sådan en her. Sådan helt seriøst. Jeg ved ikke, hvor meget det larmer, men det kunne godt larme op i min mikrofon, din bums. Så det er sådan en her, og det er en PS2 til HDMI converter. Så den konverterer det om til HDMI, og så kan man smide det op på skærmen. Og så har jeg også sådan set en splitter derover, så det er egentlig meget smart, så jeg kan få den op på spilleskærmen og PC-skærmen. Så det er faktisk mega ninja-agtigt. Så det bliver godt. Det glæder vi os til. Det skal nok gå alt sammen. Og tak for at være Svante, så har vi fundet ud af det her. Og jeg kan ikke huske, hvad den kostede faktisk. Det er ved at være noget tid siden. Var der ingen kvittering egentlig? Næsten blæksen, Karen Blæksen. Der er ingenting herinde i. Det var lige godt grov. Jamen altså, det er bare den her firkantede, og det kan I så ikke se. Det er den der firkantede lille tingest der, som man... Hvis jeg vender den sådan her. Den der firkantede lille tingest der, som du propper ind i din PS2, og så omvender den simpelthen tingene til HDMI. Så det er bare en omformer. Så det skal nok blive godt. Så er spørgsmålet, om man skal have fat i en til en PS1 også. Det ved man aldrig. Nå, mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Boom!